Altså, det bliver en overbevisende sejr på 33-25 over Team Esbjerg i dag. Hvordan ser du kampen? Altså, jeg synes, vi gør et benhårdt arbejde. Vi står sindssygt godt i forsvaret, og så scorer vi også en del mål. Og du står selv med en redningsprocent på 36% i dag. Var det takket være et godt forsvar, eller hvordan ser du også det? Ja, bestemt. Vi står benhårdt i forsvaret, og det er klart det, der gør, at jeg har nemme betingelser inde bagved. Tillykke. Tak.